Hej, i dag vil jeg bevise tappunktet for en parabel, og nu kan du ikke se det på grund af tavlelyset. Men her for en parabel, der har funktionsforskriften hedder fx er lige med ax i anden plus bx plus c, og det siger, at tappunktet til det der minus b over 2a kommer minus d over 4a. Og jeg vil altså bevise det i dag med differentialregning, og den kender vi, at hvis man nu havde den her funktionsforskrift, så vil man differentiere den til, den hed f mærke af x er lige med 2 af x plus b. Så totallet her, altså ax i anden, det vil så rykke ned foran, og c'et, det vil simpelthen gå ud. Ja, og det vil x'et så også. Så ved vi, at f mærke x, det er altså det samme som 0. Det vil svare til, at parablen, den vil, tangenten, den vil ligge med hældningen 0, fordi at, når den ligger på toppunktet. Og det kan vi altså skrive som, da vi ved, x, det er, 2 ax plus b, så det ved vi jo heroppe fra, når vi har differentieret den. Så det vil altså sige, at 2ax plus b, det er altså det samme som 0. Det kan vi jo se her. Og så skal vi jo bare have isoleret x, og det gør vi så let nok ved at rykke det over på den anden side. Så først, der kan vi for eksempel tage b over på den anden side. Lighedstegnet ved at så kommer til at stå 2ax er lige med minus b, fordi vi trækker b'et fra herover, det skal vi så også gøre på den anden side. Og så for at fjerne de 2a, så skal vi bare, det fjerner vi her, det dividerer vi med, og så gør vi så også over på den anden side. Og dermed kommer det til at stå x er lige med minus b over 2a, som var x-koordinaten til parabelens toppunkt. Nu skal vi bare finde y-koordinatet til vores toppunkt. Og vi ved altså, at y-top, det er lige noget det samme som f af x-top. Så x, den står heroppe. Og så kan vi egentlig bare bruge funktionsforskriften igen, og så på x's plads skrive minus b over 2a ind. Så det gør vi. Det gør vi ved at sige, det er lige med a, og så parentes minus b over 2a, og så plus b, og så igen er det, det skal lige anden, det her lige glemt, over minus b over 2a plus c. Skal vi så have ganget de her a, det skal i den her parentes, skal vi gange, og b skal vi have ganget i den her parentes. Og vi ved jo allerede nu, at hvordan man ganger ind i parenteser, det er, at man ganger ind i tælleren. Så det gør vi altså ved at sige, vi skal lige huske at have det her total, eller anden potens, den skal lige også ganges ind i parentesen. Og det gør man bare ved at gange ind i både tælleren og nævneren. Så der kommer først og fremmest til at stå a gange b i anden over 2a i anden. Gange 4a i anden, da det skal være det dobbelte produkt, og dermed ikke 2, men 4. Og så siger vi så minus b anden, fordi at nu skal vi tænke, når vi ganger b ind her, så hvis man ganger og minuser, så kan man til at blive i anden, og derfor skal plusset laves om til et minus også. Og så skal vi så divideres med 2a plus c igen. Ja. Så skal vi bare have nogle af de her, den her, der kan vi jo se, der går a jo allerede ud med noget hernede.
og derfor kommer den til at hedde b i anden divideret med 4a. Så det her a i anden, det vil bare tage a, når de her går ud med hinanden. Og så minus, og det er så det samme igen, b i anden over 2a plus c. Nu tror jeg lige, at jeg til at viske noget ud for at have mere plads. Så det gør jeg lige her. Og så skriver jeg lige den her i stedet for. Minus b2 over 2a plus c. Og vi skal også lige den ud hernede. Godt. Så skal vi, jeg ved ikke, hvad vi skal nu, og gøre det lettere for os selv, så skal vi også have tællerne til at give det samme hernede. Og allerede nu kan vi se, at 2 det går op i 4, så det bliver meget let at bare få dem alle sammen til at gå op i 4. Så den første, der kommer altså stadig til at stå b i anden, divideret med 4a minus, og så for at gange, eller få 2 til at gå op i 4, så skal man selvfølgelig gange med 2, så kommer også til at stå 4a. Og så skal vi så også huske at gange tælleren med 2, så det kommer til at stå 2b i anden, og så plus, og ja, c-snævnet skal jo også være 4 a, så der skal c selvfølgelig også gange på 4a, så det kommer til at stå 4 a c. Ja. Så kan vi altså skrive det hele på den samme brøkstreg. Og det gør vi så ved at vi samler det. Og det vil altså sige, at hvis hvis vi starter med den øverste, hvis vi starter med nævneren, laver lige en lang brøkstreg her, så har vi b, og så minus vi 2, det vil altså sige, at vi har minus b i anden, plus 4ac. Og i nævneren har vi så bare de 4a. Det var lige slet noget der. Det var lige lidt for langt. Og jeg skal være ærlig at sige, at jeg kan ikke huske hvorfor, men jeg kan se i mine noter, at nævneren her, det svarer til det samme som minus d, og det er fra en tidligere udregning. Jeg kan simpelthen huske det. Så det er altså minus d over 4a, og det er altså y-punktet til parabolens toppunkt.